Jeps. Jeg hedder Inge Revsbæk, og i mit PhD-projekt har jeg blandt andet arbejdet med brune bjørne og jordjern og set på deres ilttransport, når de sover vintersøvn. Her hører vi en bamsefar trække torsk i land, for det kan bjørne også, når de sover vintersøvn. Det her det er en lydoptagelse taget af en sort bjørn fra en gruppe i Alaska, når han sover vintersøvn. Og det, jeg kan høre, det er, at der går rigtig lang tid mellem han tager det første snok til han tager det næste. Det er fordi at han har skruet sine kropsfunktioner helt langt ned, som man kan gøre over de 7 måneders tid, hvor han ligger og sover vintersøvn. Og det er altså noget særligt for sådan nogen, der kan sove vintersøvn. Sådan nogen som jordjern, og ja, der kommer det næste snok, kan vi høre. Jordjern, faktisk danske pindsvin, som vi ikke rigtig ser om vinteren. Det er derfor, de ligger og snorker, ligesom bjørnen. Men ellers også alle former for bjørn kan også sove vintersøvn. Og det er også simpelthen det, at de ligger stille og har alle deres kropsfunktioner skruet helt ned. Så de har ingen... De har ingen men af det her. Et menneske, der ligger stille i så lang tid, f.eks. i koma eller bare har en arm i gips, vil se, at musklerne forsvinder. Folk, der ligger i en sygeseng, vil opleve knoglebrud og blodpropper og alle mulige slemme ting i vores krop, men det sker ikke for de her fyre her, for de har et eller andet i sig, der bare gør, at de kan klare det. Så i mit PhD-projekt har jeg arbejdet både med sådan små fyre her, men også været så heldig at være med i det skandinaviske bjørneprojekt med brune bjørne i Sverige, hvor vi kigger på, hvad der er det, der sker i de her bjørne her. Og der er selvfølgelig mange ting, der sker, men det vi kigger på især med de brune bjørne, det er at se på deres ilttransport, både om sommeren og vinteren, så hvis man er ude at fange bjørnene og tage blodprøver fra dem sommer og vinter. Når vi snakker ilttransport, så snakker vi om blod, fordi inde i vores blod, der har vi røde blodceller, og det der egentlig gør det hele rødt, det er hemoglobin. Så inde i de røde blodceller, der findes det her protein, hemoglobin. Og det er sådan et tetramert molekyle, der består af 4 subunits, der er en gentagelse simpelthen af den samme ting. Hver af dem har en hemgruppe, et jernatom, som en af det, der giver den røde farve, som binder ilt. Så hemoglobin kan binde ilt 4 forskellige steder, og vi ser så på, hvordan vi kan se forskel i, hvordan det her det sker i blodet. Når vi kigger på det i laboratoriet, så laver vi sådan nogle iltbindingskurver her, hvor vi har ilt ned ud af x-aksen. Vi tilsætter i steps mere og mere ilt. Det vi egentlig måler, det er det partielle tryk af ilt, PO2. Ud af y-aksen, der har vi mætningsprocenten. Så fordi, som sagt, hemoglobin har 4 forskellige bindingssteder for ilt, så hvor meget det er mættet med ilt, og så laver vi sådan nogle iltbindingskurver. Så ud fra den her iltbindingskurve, der kan vi sige noget om, hvor godt det her blod det er til at binde ilt. Vi kigger på, hvor meget det tager, hvor meget ilt, der skal bruges, for at hemoglobinet er 50% mættet. Ja, det kan måske være 10 mm kviksølv. Det er bare den enhed, vi bruger til at måle det. Om vinteren, når nogle dyr sover vintersøvn, så ser vi, at deres kurver de altså ligger meget længere til venstre. Det vil se, den her 50% linje, den ligger længere inde, så det kræver lige pludselig måske kun 5 mm kviksølv af ilt. Det kræver meget mindre ilt for dem at have mættet hemoglobinet 50%. Altså der, det binder simpelthen ilt bedre om vinteren. Så hvorfor er det, de gør det her? Det vi kan se på små dyr, der sover vintersøvn, som jeg sagde, pindsvin før, så for eksempel tager pindsvin hernede, det er, at deres kropstemperatur er skruet ned, 37 til omkring 3 grader, så rigtig langt ned. Noget andet er, man har set for de små dyr, man har kigget lidt mere på end på bjørnene, det er, at de har en K-faktor inde i de røde blodceller, som er skruet ned, som hedder DPG. Og den er også skruet ned, når de sover vintersøvn. DPG sidder centralt, passer lige præcis herinde i centrum af hemoglobin, og gør, at hemoglobinet hellere vil ikke have længere over af, og ikke være så god til at binde ilt igen. Så når dyrene skruer ned for det, er det måske en grund til, at deres kurve kommer længere over af mod venstre, og de har en højere evne til at binde ilt. Bjørnene er lidt anderledes. De er meget større. Deres kropstemperatur kommer kun ned på 30 grader, når de sover vintersøvn, så de ligner mennesker lidt mere. Der er ingen, der ved noget om alt det her, før vi gik i gang med det. Men vi fandt ud af, at ligesom de små dyr, der sover vintersøvn, så kan en bjørn på 300 kilo altså også have en kurve, der ligger meget forskudt til venstre. De har en højere evne til at binde ild, når de sover vintersøvn. Og det vi fandt ud af, det var, at det rigtig meget skyldes en nedgang i DPG, når de sover vintersøvn. Så den her K-faktor inde i de røde blodceller, som gør, at de har en kurve, der har en højere evne til at binde ilt. Så deres blod er bedre til at binde ilt om vinteren. Så hvorfor er det så, at sådan en brun bjørn her og
de små fyre her, de ser en fordel i at have deres blod til at binde ild tættere om vinteren i forhold til sommeren. Det kan vi jo kun gisne om, hvad der egentlig starter hvad, men en fordel, vi i hvert fald kan se ved det her, det er, at når blodet binder ilt tættere, så leverer det ikke lige så meget ud til muskler og væv, der ikke har brug for det, og ikke bruger det, når det hele er skruet så meget på lavblus under vintersøvnen. Og det er en fordel, fordi hvis vi leverer for meget ilt til steder, der ikke bruger det, så vil der være mange frie radikaler, og det kunne nedbryde både celler og DNA, alt muligt, og være rigtig skadeligt. Så det er smart af de her fyre at holde lidt bedre på deres ilt, sådan at det kun bliver leveret til de steder, der er rigtig meget brug for det, som for eksempel til hjertet. Så i sidste ende, så er det her jo grundforskning, men vi håber selvfølgelig på, at der er nogle af de aspekter, vi ser på, som måske engang kan bruges i menneskelig medicin og til at hjælpe de mennesker, der er tvunget til at ligge stille.